lidt rodet forløb her i standardklasse 3. Benjamin Zachariasen bliver altså diskvalificeret, fordi han tabte førerhusophæng. Og så altså Michael Bjergård, der trak sig fra konkurrence på grund af en flækket motorblok. Så dermed så er det altså kun en andenplads og en førsteplads her i standardklasse 3, nemlig andenpladsen til Ole Bundgaard og førstepladsen til Thomas Friis. Og dermed så er vi altså klar med at køre det første genløb i farmklasse 3. Det er en farmklasse uden ændringer i. Lige på nær Jens Peter Jebsens Ford TV30. Det er en TV35. Start nummer 17.